Ja, vi er taget ud på Hyllehøjgartneriet og for at tale med Dorte. Hun vil ikke rigtig køre det her gartneri eller blomsteri, eller hvad vil du kalde det. Det vil du ikke køre via. Jo, det vil jeg godt, men tiden er været imod mig, så nu har jeg slået for det i 4 år og arbejdet på det, men det er ikke rentabelt, så nu må det være tiden at sige stop. Sådan er det. Jamen sådan rentabel, hvorfor er det ikke rentabel? Jamen det var det jo, da jeg overtog forretningen dengang, men der er jo sket meget de sidste 4 år. Og det er jo, folk har skruet meget ned for deres forbrug, og supermarkederne er gået voldsomt krig ind i blomstermarkedet. Og så er der jo en masse andre forskellige faktorer, varmeregning, olieregning, der er stillet osv. Så der er mange ting, der gør, at det har gået den gale vej de sidste 3 år. Ja, gartnerne sådan generelt, de klager jo over de udgifter, der er forbundet med at dyrke blomster. Jamen det er jo også ramt af, fordi at det er en gartneri, så betaler jeg jo en afgift til staten, fordi jeg har ikke blevet produceret. Så fordi der ikke er produktion på de 400 kvadratmeter her, så skal jeg betale en afgift. Så skal du betale en afgift? Ja. For ikke at lave noget? Ja, for ikke at producere. Hvor de kvadratmeter, der er inde ved siden af, hvor der bliver produceret, der bliver der ikke betalt en afgift. Så der er mange ting, der har været op ad bakke. Det er jo familien, der overtager det nu til tulipaner, ikke? Jo, altså Leif har haft lejet resten af drivhusene de sidste 4 år, og han overtager så de kvadratmeter, jeg har her. Sådan at de ting, der er her nu, og væggene bliver lagt ned, og så bliver der sat produktionsbord ind igen. Så bliver der altså alligevel produceret blomster? Så bliver der produceret tulipaner, om jeg synes, der er. Men du vil til Odense og have åbnet en blomsterforretning derude, ikke? Jo, jeg har lejet en lille blomsterforretning ude på Munkebjergvej i Odense. Eller det er en gammel frisørforretning, og så er der været noget bilfirma, som vi går og er ved at sætte i stand i øjeblikket. En lille bitte forretning, hvor jeg bare skal være mig selv. Og prøve, om jeg kan få det op at stå. Så er det kun din egen løn, du skal kravle ind? Ja, lige nøjagtigt, og en lille husleje. Og så er der ikke flere udgifter i det. Så skal du købe. Der er ikke noget med at dyrke de blomster selv. Nej. Så skal du købe dig frem til det, du vil sælge. Jamen, det har jeg jo også gjort her. Det er jo ikke anderledes. Jeg har jo heller ikke dyrket noget her. Det har jeg jo også været ude og købe. Så det er der ikke nogen ændringer i. Men blev der førhen? Der blev jo dyrket brug grøntsager, og der blev blomster her. Men det gør der så ikke mere. Nej, det gør der ikke mere. Det er slut. Og så vil du prøve i Odense? Så vil jeg prøve i Odense, ja. Nu har jeg givet det 4 år, så må det være nok. Men du har rigtig holdt udsalg nu her i den sidste uges 10, ikke? Jo, de sidste 4 dage her har vi haft udsalg herude og ophørsudsalg. Fordi der var rigtig, rigtig mange varer. Det er jo en stor forretning. Og selvfølgelig kan jeg tage noget af det og flytte med det ud, men jeg kan jo slet ikke have det stående eller have plads til det, så jeg er nødt til at få ryddet rigtig godt ud. Og det er heldigvis lykkedes. Der er selvfølgelig stadigvæk varer tilbage, men det er ikke meget. Det er ikke meget? Nej, det synes jeg ikke. Ingen, man tænker på, hvor meget jeg startede med i onsdags. Jamen, vi må jo prøve at se, om vi kan få et interview med Leif, når han nu skal overtage det hele. Det kan vi jo fange om en gang i næste uge. Det tror jeg, du kan. Jamen, held og lykke med din nye forretning i Odense. Tak skal I have. Leif, vi har været ude på Hyllehøj, og de lukker nu. Men du skal jo bruge de der drivhus derude endnu. Ja, altså jeg har jo haft lejet Hyllehøj de sidste 3 år til tulipaner og hyacinter. Og det, der sker nu, det er, når butikken er lukket, så piller vi bordene ned, og vi piller det skilrum ned, der er imellem butikken og drivarealen, og sådan at vi udvider vores drivareal, så vi får det hele med. Og det gør vi ene og alene, fordi at det hænger jo sammen varmemæssigt, så når vi sætter varme på inddrivelsen, så har vi også varme på i den her afdeling, hvor der har været butik. Og derfor kan vi lige så godt udnytte det hele, og det har også noget med energiafgifter og sådan noget at gøre. Her hvor I, derude, hvor det er nu, der var en forskel på herude og så derude rent prismæssigt og energimæssigt. Jamen det er fordi, at når man producerer blomster, det vil sige, hvor blomsterne bor, så her er det en procesenergi, og så kan man få energiafgifterne tilbage. Hvorimod når det er butiksarealer, så kan man ikke få energiafgifterne tilbage. Og det er jo blandt andet det, der er skyldig, at Dorte ikke har kunnet få det til at hænge sammen, fordi hun har jo hver eneste måned betalt 4.000 kroner bare i energiafgifter for at være i det her areal, fordi at det hænger sammen med varmesystemet i hele gartneriet.
Men man kan jo også på en eller anden pæn måde sige, at det du laver her, det er jo også det, der er en evig konkurrent til hende, i kraft af, at du leverer bord til Brugsen og Kvickly og hvad her det, Føtex og alle de der forretninger. Så det er dem, hun ikke kan konkurrere med. Ja, det kan man jo godt sige, at dem ikke konkurrerer med, men sådan er den frie konkurrence jo. Og det Dorte gerne har ville, det har jo lavet en speciel butik, hvor man bearbejder blomsterne og gør noget, hvor det, du køber i supermarkedet, der laver vi det jo færdigt, sætter i en masse fabrikation, og så er det kunden selv, der anretter det hjemme i en vase og sådan noget, eller binder buketter af det, ikke også? Men det er jo konkurrencen, og sådan er den jo bare. Den er benhård, men... Så kan du jo levere til hendes nye forretning i Odense. Det er hun meget velkommen til at komme, og hun skal få de bedste tulipaner, jeg har, fordi hun er i familie med mig. Ja. Nu kan jeg se, nu er du jo begyndt at lægge an til, ja, det er vel til jul, de skal blomstre dine tulipaner. Det vi lægger nu, ja, det er hyacinter, som er klar til salg midt i oktober, og så er det de røde tulipaner til jul, og vi er også så småt ved at starte med at lægge dem, der skal bruges til nytår, hvor det jo skal være alle farver så spraglet som muligt også. Så de bliver lagt nu, og så kommer de ind på kølerummet og står ind til omkring den 10. og 15. november, hvor de så skal ind i varmen. Hvor mange har du så planer om at producere i år? Jamen det er, jeg kan ikke nå at tælle dem, men det er nok omkring 30 millioner tulipaner, som vi plejer at have gjort de sidste par år der. Jamen sidste år, du fik jo fuldstændig udsolgt med det hele. Jamen det er betænkt, hvis vi skal overleve, så skal vi have det helt solgt, men også i år har vi allerede nu solgt en meget, meget stor del af det, vi producerer, fordi hvis ikke vi har det, så kan vi ikke overleve. Vi er nødt til at have ordre på det, inden vi går i gang med at lægge det. Er det så nogen som Føtex, der lægger en stor ordre ind ved dig? Det er Dansk Supermarked, det er Netto, det er Bilka, det er Føtex, det er Coop butikker med Superbrugsen og Lokalbrugsen og Kvicklierne og det der. Så vi har godt fat i de store kager. Men du havde jo her for år tilbage, der havde du jo flere ting. Nu har du bogstaveligt talt kun hyacinter og tulipaner. Vi har hyacinter og tulipaner, men så er vi jo specialiseret os i det, så det vil sige, at vi har hyacinter fra en lille 8 cm pot med et løg i, og så helt op til nogle store skåle med 30 cm med 15 løg i. Så vi forsøger jo at udvikle, på den måde med indpakning og laver mere eller mindre det der her add value, altså gaveting, som du lige kan gå ind og købe i butikkerne. Så når de kører for os, så er de færdige med prismærket og hele, som de kommer ud i butikkerne og står. Så på den måde har vi jo udviklet de to produkter, nemlig tulipaner og hyacinter. Og så skal du jo huske vores til det påske, vi om foråret. Det er klart. Men du havde også for år tilbage, der havde du nogle andre blomstersorter. Ja, men det er vi er bedst til, når det er nogle store ting, der skal køre på skinner derudaf. Og så har vi en nabo, som er rigtig god til at lave specialiteterne og det der, så det fungerer fint sammen det der. Okay. Hvor mange steder på ugen nu? Hyldehøj og så stedet her. Hvor mange andre steder har du så i gang? Jamen altså, når vi skal til at drive tulipaner, så driver vi her på Hyldehøj. Vi driver ned i Nordby med Peter Jørgensen. Og så driver vi ud i Coop ved noget af det, som Søren Syver. Han har købt derude, hvor vi så lejer hans hus i 3 måneder, inden han skal bruge dem igen. Og så har vi noget i Vestmiljø også påskivet ved, så vi spreder os lidt over det hele. Men fordelen ved at have alle de her lejemål, det er, at vi er ude af alle lejemålene hver år, så hvis ikke vi har lyst til at fortsætte, eller vi får nye ordre til året efter, så er vi frit stille, så har vi kun det her på Strib Landvej, som vi er bunden af. Ja, Hyldehøj. Det er også kun et år gange. Det er et år gange, og hvis ikke det går hjem, så er det ikke mit problem, så er det min storebrors problem. Det bliver i familien. Det bliver i familien, men jeg skal ikke være sponsor for ham. Nej, det er klart nok. Ja. Men lige nu, der er du fuldstændig, det er alle de der piger og drenge, der de er i gang med hyacinter. Det er hyacinterne, og det er tulipanerne, vi er i gang med nu, ja. Vi ligger omkring 600.000 tulipaner om dagen, og så godt 100.000 hyacinter. Og det gør vi fra nu af, så indtil 1. november, så skal vi være færdige. Og så har vi så en 14 dage, hvor vi kører stillestand, inden salget rigtig eksploderer. De der bakker med, enten det er tulipaner eller det er hyacinter, ja. Dem har du på køl. Når tager du de første uge? Altså, de første hyacinter kommer ind den 6. oktober. Ikke så store mængder. Og de første tulipaner kommer ind omkring den 10. november. Der er helt fast, at de skal have en vis bestemt køleperiode. Hvis ikke de bliver kølet nok, så kommer der ikke blomster i, eller så bliver der en dårlig kvalitet af dem. Det er det, som jeg ved, jeg som ekstra gerne vil gå og fortælle alt for mange om det. Nej, det har jeg betalt rigtig, rigtig mange lærepenge for at lære. 10. november? 10. november kommer hvornår de ind. Hvornår blomster de så? Ja, den 4. december kl. 2, kvart over 2.
kvart om to. Ja. Vi kommer, når vi først bliver klippet. Det er i orden. Jeg skal nok sørge for, at der er nogen, der er sprunget ud den dag. Fint. Vi ses så. Ja. Tak skal du have, Vinod. Hej.